Tøjet er stadig vådt, efter at det er blevet slynget. Hvorfor? Tøjet bliver ikke tørt, efter det er blevet slynget. Så lad os se på afløbsfilteret. Åbn filterlæben. Tag filteret ud. Du kan nu se, at filteret er tilstoppet. Filteret skal nu renses grundigt, ellers vil vandet ikke løbe ud, og derfor bliver tøjet ikke tørt. Rens filteret og sæt det på plads igen. Hvis det ikke løser problemet, kan grunden være en defekt vandpumpe. Hvis dette er tilfældet, så skift pumpen.